Ah, claro, es que sí. Single. Ja, aber kein Französisch. Tell me something, you're my friend. Bist du an diesem Punkt? Fest. Lo, war fest. Außer fest. Weiter, außer Kurban, wieder gelernt. Rest gelernt. Jetzt über nichts mehr. Nee, wir haben ja auch nichts, nur es kann Baran noch. Mehr fest. Hilf da mal nicht. Sensu screen dann da, okay. Hör zurück. Okay. Ein. Vor dir dran. Steve kommt. Cool. Ring. Blue. Öfter. Na, bald ist der Postbin in der Sensus. Was gibt mir ganz? Ich gebe mir hin in meinen Power. Ich bin so 3-4 die Flüssel. Also okay, wir winnen jetzt. Likes. Jetzt wird die Zuss, wird. Was ist denn der fucking C-Screen an? Was geht ran? Was geht auf jeden Fall oder was? Pick, and then get pick. They go for away. So wie bei Spinio. Pressen ab, setzen die ab, dann da zu fünften ihn ab. Also, T-Spins. Ein. 65 muss man Split mal machen. Ich weiß einfach nur die Durchsüring. Was ist der Kommentar?
One line, come. Do you know what I said? Endly. The squad's come. I said, come as more. Ja, Seb igen. Det er kun 4 X, jo. Jeg skal Seb igen. Jeg så ikke det værd. Seb igen. Seb. Seb. De må spise ikke gruppe. Hvad fuck er det? Hvad fuck er det? Hold da, hvad fuck er det? Alt, hvis man bare havde været ting 10 X. Hvor meget det værd? Det er ikke noget, som er 10 X. Det er jo max kroner. Det røg kroner overalt. Hold da, vi har kun 9x. Ja tak, og så blå, og så sap, blå, og så sap. Ja tak. Nu skal vi sap. Sæb er han ikke. Hvor er han sæb med? Hvad er de her med? Hvad er de her med? Jeg siger sjovt noget spil. Prøv lige back to back spil. Igen? Nej, bare spil de en på to gange. Nu er der kommer back to back. Ding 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 ding. Hvad var det du sagde da han kom? Så skal bare sådan, ding, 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 ding. Ej, du sagde, at vi har sat det der på for sjov, den kommer ikke engang eller andet. Kom, ikke lige. Sæt. Det er